Velkommen til Skole-OL finaleshowet. Vi har glædet os så meget til i dag. Og vi står altså herude foran Wow Park i børnenes hovedstad Billund, hvor vi skal have en sjov dag alle sammen hele dagen. Det er faktisk også her, at I kan vinde en sjov dag for hele klassen herude. Så kom med indenfor. Kom. Tusind tak for alle jeres fede og sjove videoer og mega skønne klassebilleder. Og nøj, hvor har vi glædet os til at feste og fejre med jer alle sammen i dag. Og det ligner, at I har det rigtig sjovt ude i klasselokalerne. I har virkelig været dygtige til jeres øvelser. I har kastet, I har kravlet, I har rullet som pandaer, I har slået til ballon, og I har hoppet lynhurtigt. Jeg kan mærke, at I er så klar til det her show. Men inden vi for alvor går i gang, så skal vi jo lige på olympisk manér have lavet en lille indmarch, og det kræver altså, at vi tænder faklen og den skoleolympiske ild. Så har I fået tændt faklen derude. Lad os få sendt den rundt ud i klasserne, så sender jeg den også afsted her. Er du klar, Emilie? Værsgo ud og løb! Så er vi i gang, og vi har lige nu tusindvis af seje skolebørn, der ser med rundt omkring i Danmark lige nu. Om lidt, der skal vi have kåret den bedste dans. Men allerførst, så skal vi lige se, hvordan det her ser ud ude hos jer i klasserne. Så er det afsted, holde der med. Ikke stop før panden den er fuld af sved. Op af stolen, ikke ned og sidde. High fives, indtil armen går led. Kom nu, kom igen, fair play. Kom nu op, min ven, og dans virkelig. Men vi kan gøre det her hver dag. Kom nu ind i kampen, det er ikke svært. Hvor var I bare gode. Nu får jeg også helt selv lyst til at danse. Vil I ikke danse skole-OL-dansen sammen med mig? Nu skruer vi humøret helt op. Jeg ved, I alle sammen kan dansen. Op og stå ude i klasserne. Vi tæller ned fra 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo og dans! Du er klar, du er klar. Er I klar? Vi er klar. Prøv at Okay. Så lige få gang i kroppen og dybe vejrtrækninger, og så er det nu. Det er nu, det sker.
Så er det afsted, holde der med. Ikke stop før panden den er fuld af sved. Op af stolen, ikke ned og sidde. High fives, indtil armen går led. Kom nu, kom igen, fair play. Kom nu op, mine venner, dans virkelig. Men vi kan gøre det her hver dag. Kom nu ind i kampen, det er ikke svært. Og humøret er tårnhøjt. Nu skal vi kåre den bedste dans, og den har I været med til at bestemme. Men allerførst skal vi lige se de nominerede dansere. De nominerede er Ringkøbing Skole, afdeling Alkjær, 2. B. Så er det afsted, holde der med. Ikke stop før panden den er fuld af sved. Op af stolen, ikke ned og sidde. High fives, indtil armen går led. Kom nu, kom igen. Frisendal Friskole, 3. A. Men vi kan gøre det her hver dag. Kom nu ind i kampen, det er ikke svært. Svend Gyngeskolen, 0. A. Det var 3 virkelig flotte danse. Nu bliver det spændende at se, hvem I har stemt på. Nu skal vinderen afsløres. Og vinderen af årets bedste skole-OL-dans er... Frisendal Friskole, 3. A. Kæmpe stort tillykke med kåringen af den allerbedste skole-OL-dans. Tusind tak for alt det, I har sendt ind. I er alt for seje. Nu får jeg lyst til at høre alle jeres kampråb derude i klasserne. Er I med på den? Rejs jer op og gør jer klar, og jeg skal kunne høre jeres kampråb helt heroppe fra. Og lærer, du må gerne lige trykke pause, når vi har talt ned for 3. Er I klar? 3, 2, 1, go! Nu kilder det meget i min mave. Wow, nogle fede kampråb. Det var I virkelig, virkelig gode til. Nu skal vi altså have kåret det absolut bedste kampråb. Men først skal jeg lige prøve denne her. Her kommer de 3 nominerede. De nominerede er Frisendal Friskole, 3. A. Vi kan for eksempel skyde med ballon og føler os som king og kong. Vi kan også shippe i et tog. Skole-OL, det er sjovt. Frisendal!
Giersings Realskole, 1. C. Og ikke til at slå. Bøger op på fritter. Vi er favoritter. Giersings! Langhøjskolen, 3. C. Det var 3 mega fede kampråb, og jeg er så spændt på at se, hvem I har stemt på som vinder, for nu skal vinderen afsløres. Og vinderen af det bedste kampråb er... Langhøjskolen, 3. C. Stort tillykke. I er kåret til at have det absolut bedste kampråb, og I skal prøve denne her i Wow Park. Woo! Skal vi ikke lige op og stå og røre os igen? Sådan. I har rullet, I har kastet, I har kravlet, I har hoppet. Alt sammen for at få gode færdigheder på en sjov måde. I har samlet badges som balance, hurtighed, styrke og kommunikation. Vi skal nu lave en sjov aktivitet, hvor vi skal bruge 2 af vores færdighedsbadges. Vi får hjælp af lykkehjulet til at finde 2 færdigheder, som vi skal bruge ude i klasserne. Hjulet kører 2 gange, og på den måde finder vi færdigheder, som samler dem til 1 øvelse. Er I klar på det? Op og stå ude i klasserne. Vi tæller ned fra 3, 2, 1, go! Nu bliver det spændende at se, hvad lykkehjulet lander på. Okay, første færdighed er balance. Hjulet kører igen. Og hvad må det lander på nu? Anden færdighed er styrke. Og hvad må øvelsen bliver til jer? Skal I op og stå på bordene? Nej, eller jo, måske. Hvilken øvelse? Makkerbalance. Det bliver spændende at se, hvad I finder på. I skal nu finde sammen 2 og 2 i klasserne. Vi har 3 levels i makkerbalance, og vi vil lige vise jer, hvordan vi gør det. I står ansigt til ansigt og holder hinanden i hænderne, og så skal I lave 5 squats sammen nu. Og lærer, du må meget gerne trykke pause, imens I laver level 1. Nu skal vi til level 2. I skal stå ryg mod ryg. Vi viser jer lige, hvordan vi gør det. Og så laver I 5 squats. Og igen, lærer, du må endnu en gang meget gerne trykke pause, imens vi laver level 2 i klasserne. Nu skal vi i gang med den svære del, nemlig level 3. I skal stå ansigt til ansigt, holde hinanden i hænderne, så skal I altså stå og lave squats med det højre ben. Så I skal ned med benene, højre fod 5 gange, og så bytter I om til venstre fod, når I har lavet den 5 gange. Det er altså benene, vi skal have gang i her. Og lærer, du må også meget gerne trykke pause, så vi kan lave det ude i klasserne, inden vi går videre. Det var virkelig godt klaret ude i klasserne. Jeg fik i hvert fald helt sved på panden. Vi har danset, vi har kåret kampråb, vi har kåret den bedste dans. Vi har også fået bedre balance og styrke med makkerbalanceøvelsen, og I har været helt sindssygt gode alle sammen. I har også været virkelig fantastiske til at arbejde med de her færdigheder ude i klasserne. Prøv lige at se med her.
øget jeres færdigheder. I er både blevet stærkere, I er blevet klogere, I har fået bedre balance, og I er blevet bedre til at tale sammen. I har også fået samlet en masse færdighedsbadges, og I har jo konkurreret med flere hundredvis af klasser rundt om i Danmark. Men spørgsmålet er, hvem der har samlet flest badges for 0. klasserne. De her 10 klasser har samlet flest badges. Se lige, hvor mange badges de har samlet til sammen. Er jeres klasse blandt de 10 bedste? Hvem tror I har samlet flest badges for 0. klasserne? Lad os se. De 3 vindere blandt alle 0. klasserne er Svend Gynge Skolen 0. A, Norddjurs Friskole 0. A, Svend Gynge Skolen 0. B, Super flot og kæmpestort tillykke, og tak for indsatsen til alle 0. klasserne. Nu skal vi se, hvem der har samlet flest badges for alle 1. klasserne. Her er en top 10. Det bliver spændende! Wow! Prøv lige at se, hvor mange badges de har samlet sammen. I har virkelig givet den gas i de forskellige øvelser. Kan I se jer selv på top 10-listen? Hvem tror I har samlet flest badges fra 1. klasse? Lad os se. De 3 vindere blandt alle 1. klasserne er Vig Skole 1. B, Distrikt Øst, Nordstjernen Skoleafdeling 1. A, Vig Skole 1. A, Super flot og kæmpestort tillykke. Tusind tak for indsatsen til alle 1. klasser. Nu skal vi finde ud af, hvem der har samlet flest badges for 2. klasserne. Her er en top 10. Se lige, hvor mange badges de har samlet til sammen. Der er virkelig blevet kravlet, løbet med bind for øjnene, kastet og hoppet. Og kan I gætte, hvem der kommer på podiet? Det bliver spændende. Hvem tror I har samlet flest badges fra 2. klasse? Lad os se! og vinderne blandt alle 2. klasserne er Frederiksberg Skole 2. C, Sydkystens Privatskole 2. A, Norddjurs Friskole 2. A, Super flot og stort tillykke, og tak for indsatsen til alle 2. klasserne. Nu gælder det 3. klasserne. Hvem har samlet flest badges? Her er en top 10. Hold da op. Se lige, hvor mange badges de har samlet til sammen. Der er virkelig blevet hoppet, krabbet og rullet som pandaer. Er I blandt de 10 bedste 3. klasser, og kan I gætte, hvem der kommer på podium? Hvem tror I har samlet flest badges for 3. klasse? Lad os se. og vinderne blandt alle 3. klasserne er Distrikt Øst, Nordstjernen Skoleafdeling 3. A, Langhøjskolen 3. C, Norddjurs Friskole 3. A, Tillykke og virkelig godt kæmpet af alle 3. klasserne. I har altså virkelig dygtiggjort jer og været en rigtig god indsats. Det er altså så godt klaret.
Jeg synes lige, vi skal give hinanden en kæmpe high five. En ordentlig high five. Også ude i klasserne. Vi giver lige en high five til en til. Sådan der. Så godt. I har altså vist fair play samtidig med, at I har skabt et sindssygt godt fællesskab ude i klasserne. Og så har I altså også opbygget færdigheder. Og det er lige præcis det, skole-OL handler om. Min klasse har meldt sig skole-OL. Hvis du godt kan lide at dyrke idræt med dine venner, så skal du også tjekke skole-OL ud. Idræt styrker sammenholdet. Gør mig glad og lærer mig nye ting. vi dyrker idræt for at have det sjovt sammen. Som deltager i skole-OL, så hylder du fællesskabet. Man deltager med sin klasse sammen som et hold. Mod andre klasser i hele Danmark. Der bliver kamp til streg. Sved på panden og smil på læben. Du behøver ikke være den bedste til at dyrke sport. For vi øver os. Og får nye færdigheder i idræt. Du skal være en god ven, der hæpper på sine holdkammerater. Er I klar? Og er fair mod andre. Og har respekt for reglerne. Det er skole-OL. det er sammen med jer. Vores allesammen skole-OL. Så er det nu. Jeg glæder mig. Også mig. Også mig. Også mig. Skole-OL er faktisk meget mere end det her finaleshow. Bliver I ved med at øve jer, jamen så kan I også lave andre skole-OL-aktiviteter, når I kommer i 4. klasse. Og det skal I glæde jer til. I har jo allerede nu dygtiggjort jer i de forskellige færdigheder, og det skal fejres. Lige nu ude i klasserne, der kan vi lave en lille præmieoverrækkelser med diplomer og medaljer, fordi det er jer, der er de rigtige stjerner i dag. Vær så god, tillykke, rigtig godt arbejde, og du får også lige en medalje, så fortjent, sådan der. Yes, og rigtig god fornøjelse med jeres egen præmieoverrækkelse ude i klasserne. Tusind tak for i dag. Vi ses. Hej hej.